Er vi ready? Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. I dag der er vi igen i gang med vores turspils tierlist. Og i dag der skal vi spille Codenames. Yeah. Do It-udgaven. Det her spil det er sådan et agentspil. Og vi er hemmelige agenter, som hver især kender 9 andre hemmelige agenter, som den anden skal kontakte. De grønne felter, som man ser på sit kort, det her diagram kunne Martin for eksempel have. Så de grønne felter, som han ser, det er de agenter, han kender. De kommer til at passe til nogle ledetråde, altså nogle kodeord, som kommer til at ligge herude. Som er de der kort. Så skal han så få os til at gætte kodeordene til de agenter, som han kender, så vi kan komme i kontakt med dem. Og det er de grønne? Det er de grønne. De beige felter, det er uskyldige forbipasserende. Det er altså mennesker, der ikke aner noget om de her kodeord. Og hvis nu man gætter på en af dem, så ender ens tur. Så har vi de sorte, som er lejemordere. Hvis man rammer på dem, så slutter spillet med det samme. No. Så dem må man ikke få sin modspiller til at gætte. Et beige ord på den ene side kan godt være et grønt ord på den anden side. Så man kan godt skulle gætte på noget, hvor der ligger en forbipasserende brik på. Måden man gætter på, nu tænker jeg godt, at vi kan lægge dem ud. Man skal sige et tal, som er antallet af kort, som man giver ledetråd til. Og så skal man så sige et ord, og det må kun være et enkelt ord. Så man kan sige mad, to, og så kunne man sige noget. Så er det pizza og salsa, man gætter på. Ja. Okay. Men vi skulle sidde over for hinanden. Ja. Så du skal... Du skal hoppe derovre, ikke? Jo. De er ikke noise cancelling. Så skruer du bare, rigtig højt op. Rigtig godt op. Okay. Altså, jeg tænkte negativ, fordi altså, en lugt, det er jo negativ. Og møje. Og så kunne det også være rod og tag. Kan vi så ikke sige det? Jo. 4. Hej da. Ja. Ja. Vi siger negativ 4. Negativ 4. Okay. Jeg tænker udenbart noget negativt. Måske kunne det være lugt og møje. Tag. Man gætter ved at røre ved dem. Ja. Tag er i hvert fald negativt. Det var rigtigt. Det er noget med møg. Det er negativt. Det er også rigtigt. Lugter heller ikke altid noget godt. Det er også rigtigt. Men du behøver heller ikke at gætte på alle 4, hvis du ikke tvivler. Nej, hvis du ikke er sikker. Og der er også det ved det, at man kan jo godt huske nogle ledetråd fra før. Men du må gætte uendelig mange gange, så du må også godt, man må også godt gætte efter, man har gættet alle. Det er et sats. Det er ret dumt. Der stod også i reglerne, at de ikke anbefalede det. Ja, okay. Så ikke den eneste negative tilbage. Så, men det er jo bare fugleskramsen, at man har en lille ting. Vi er ikke sat så. Det var rigtig... Sindssygt. Og så tager vi det næste. Nej, det gør vi ikke. Godt nok. Jeg kan ikke høre nu. Okay. Det var fuld metal. Virkelig i gang i din musik. Har du en noise cancelling? Hva? Det er perfekt. Okay. Skal vi tage at gætte. Kram og del og squash og have og briller. Jeg tror, vi siger grøn. Grøn træ. Ja. Hvad har du fundet på? Grøn træ. Jeg tænker umiddelbart squash til at starte med. Mm. Den er relativt grøn. Ja, jeg tænker have. Og træ måske. Ja, have, træ, squash. Men det kan også være bonsai, det er jo også et træ. Det er selvfølgelig rigtigt. Men squash kan... Da du sagde, at du tænkte på squash, der tænkte jeg overhovedet ikke på squash, fordi jeg tænkte på sodavandet squash, og den er orange. Altså, en squash er jo grøn. Jeg tror, have er sikker. Ja. Skal vi så ikke prøve den først? Jo. Ej. Jeg tror altså også rimelig meget på squash. Det kan vi godt. Så den tør jeg godt at tage. Ja, ja. Så er det lidt spændende med, om det er træ eller bonsai. Jeg tror, det er træ, fordi bonsai er... Det kunne være, at Martina har overset det andet. Ja. Og så kunne det jo potentielt set være lidt sort. Ja, så vi venter lige. Så, ja. Vi stopper vores tur her og vender sådan en her. Det er fint. Så hører jeg noget musik. Noget rocket. Vi har stadig rod. Altså det er fint nok, at han gætter fugleskramsel før. Mm. Men vi har stadig rod. Kunne man sige tøj, tørretøj, strik, og så kan vi jo sige træ, og så kan vi sige tøj kan rode. Nej, der er også kilt. Det er tøj. Det er selvfølgelig rigtigt. Men man har gætte på det... som det første. Jeg vil gætte på kilt som det første, tror jeg. Men det var sådan neutral. Så jeg synes, at vi kan godt tage en chance at sige tøj 2 i hvert fald. Ja. Nej, så siger han kilt og sige tøj 3. Jeg tror, det er et fint sats. Jeg tror, han starter med kilt. Men vi kan godt prøve. Det vi prøver.
Vi har valgt at sige tøj til tre. Ja. Tøj til tre. Okay, så tænker jeg udenbart, at det kunne være strik og kilt. Det prøver vi. Jeg tror, at strik er en tøj. Det er rigtigt. Sindssygt. Og kilt må være en tøj. Undskyld, forbi passerende. What the fuck? Desværre. Nå, det var det. Det var en sats. Ja. It was. Skal vi i gang igen? Hør musik. Nå. Giv mig med ham til at gætte. Tørre og kilt og briller. Hvis man siger hoved. To. Det var mærkeligt. Det prøver vi. Nå. Kom med den. Hoved. To. Min første tanke er briller. Min anden tanke kunne være minde. Fordi det er noget, du har i hovedet. Jeg tænkte sæbe. Hvorfor det? Fordi man vasker sig i ansigtet, men det er overhovedet ikke sikkert dernede. Men skal vi ikke starte med at gætte på briller? Jo, ikke altid briller. Og så lægger jeg altså på minde. Ja, jeg tror du har. Jeg kan ikke koble andet op på hovedet. Nej, gør det. Nej! For, nej. Var det sæb? Ja, det hedder også noget. Nå. Hvad var det andet hoved så? Tørre. Du gav det fugleskramsel rigtig ved et tilfælde. Nå, okay. Det andet, det var rod. Yes. Det var sjovt nok. Altså, jeg har heller ikke klaret det endnu. Er det rigtigt? Ja. Det var en god første ledtråd, jeg kom med. Ja, altså vi sidder tilbage med spor, salsa, tørre og rod. Det er altså lidt svært. Ja, jeg havde kilt og tørre, briller og dal og kram. Det var sådan, det kan jo ikke noget hænge sammen. Okay. Yes. Now it's time. Nå, det var sjovt. Det var sjovt. Men jeg tænker, altså i forhold til det andet, det er meget sådan noget, nu har vi det sjovt og griner sammen at spille. Yeah. Altså specielt sådan de her tre, ikke? Ja, yeah. Der er det sådan lidt mere taktisk. Ja, yeah, man skal sidde og tænke og være stille. Det er et tænkespil, men jeg synes, det er ret fedt. Mm. Det er. Jeg tror også, at det er, altså, det er på et andet tidspunkt, man spiller det her. Det tror jeg, jamen, det tror jeg bestemt også. Jeg kunne godt forestille mig, at det var sådan et her, man spillede sådan på vej et eller andet sted hen. Eller sådan noget. Ja, sådan på en lang bustur eller en lang togtur. Ja. Yeah. Jeg spiller størrelse. Så ikke fordi, det fylder meget. Men det fylder mere end et kortspil. Yeah. Du kan ikke have det i lommen. Men man kan godt, altså, man kan godt lidt lave det samme trick som hint. Med at bare tage en lille bunke af dem her med, og så en bunke af dem der med, og så tage de her med. Så, altså. Men det er det, man skal have mange ting med. Altså, ja, det er alligevel rigtigt. Fire bunker, og så skal du også have, yeah, den der holder med. Og sådan. Oh, ja. Altså, ja, det er rigtigt. Det er mere bøvlet. Det er lidt bøvlet, for der er mange ting, man skal have med. Man kan ikke bare tage nogle kort. Mm. Jeg synes, den er lidt svær. Også fordi det er en helt anden kategori, ja, af brætspil. Ja. Altså, jeg tænker hele tiden, at jeg synes, alt er federe end et almindeligt kortspil. Ja, altså, jeg synes også, de fleste ting er sjovere end et almindeligt kortspil. Ja. Skal vi rykke kortet ned? Kort nu? Jo. Prøv at hælde. Sæt den der. Sæt den i midten af C, så er der plads til forbedring. Ja. Skal vi sætte den her? Ja. Ja. Lad os gøre det. Det kan være, den ryger et andet sted hen på et senere tidspunkt, yeah, men det... Det begynder at blive svært nu. Ja, det gør så. Jeg tror, det er nemmere at vurdere den slags spil, når man måske har spillet nogle flere af den slags sådan, taktiske spil. Men den lander på B for nu, i hvert fald. Ja. Den begynder at tage form. Ja, det gør den da. Det er hyggeligt. Fedt. Det var simpelthen det her Codenames, kodenavns agentspil. Det var sjovt. Ja. Og jeg kommer til at føle mig lidt James Bond. Det er en blanding af James Bond og heavy metal. Ja, det er jo ret fedt. Det er ret sindssygt. Når man kan kombinere de to, så har man simpelthen vundet. Så har man et godt udgang. Så det har man. Hvis I godt kunne tænke jer at se os spille Hint sammen med Samuel, så kan I klikke lige herover. Og ellers så er der ikke andet tilbage at sige, end at vi ses i den næste video.